Hej, jeg hedder Christoffer. Jeg er præst. Og som præst skal man sige noget hele tiden. Jeg vil vise jer lidt af min ugentlige overvindelse, som stammer, nemlig når at der er et helt præcist ord, jeg skal sige. Jeg ved det godt, at det er lige præcis den stavelse, det er, der irriterer mig hver gang. I kan lige få lille vy af en af mine kirker her. Jeg bor lige om bagved i præstegården. Så går jeg op på prædikestolen, der hvor det forventes, at man snakker flydende og flot. Og så har vi ordet Jerusalem, står der. Kan I se det? Jerusalem. Og hvad gør jeg så, når jeg skal sige det ord? Så er der jo forskellige teknikker, vi alle sammen lærer os. For eksempel har jeg lært at sige Jerusalem, eller hvis jeg kan mærke, at det binder min tunge, så er det Jerusalem. Så jeg ligesom løber ind i stavelsen. Det vigtigste er, ligesom de her trin, at tage hver eneste trin, og tør tage dem. Og det at være præst er jo at sige et helt bestemt ord på et helt bestemt tidspunkt. Og det er jo en hver stammers værste mareridt, men vi skal turde gå ind i det. Turde gå ind i udfordringen. Fordi det at stamme, det er ikke kun en forbandelse, det er også en gave. Hej.